her har vi så poolen. Skønt ser den ud. Den stråler i solens stråler. Det ser dejligt ud, men jeg kan forsikre om, det er iskoldt. Balle, er det noget, du glæder dig til? Nej. Nej. Det er også svært ikke. Ja. Jeg tror ikke, der er nogen, der ser frem til det her. Nej. Jeg håber, at den er blevet varmet lidt op. Jeg tror det ikke, men der var også andre gæster på hotellet, som nyder godt af vejret i dag. Mange englænder, tror jeg, det er her, der kommer her ud for. Og vi kan se, at de første allerede er begyndt at gå i. Iskoldt, som det skal være. Jo, det er godt. Nu. Og vores fys er også klar til at ryge i det kolde vand. Ja. Jeg skal lige passe på, hvad der siger skjold af. Og jeg tror, det er, hvor lang tid vi skal være i skjold af? 4 minutter er det. Og det er 4 iskolde minutter. Man gør det selvfølgelig. Nej, lad nu være, du. Solen har ikke hjulpet. Kom bare ned, Auge. Nej, det er fordi, der er kamera på. Vores fys plejer aldrig nogensinde at være med. Iskoldt. Hvad skal vi så stå i 4 minutter? Auge, har du lidt at sige om det? Skønt område, det er det. Der kan vi ikke klage. Jeg vender lige en gang. Jamen, jeg har lige sagt, at vi har britiske gæster på hotellet også, tror jeg. Der er ude at slikke lidt sol. Vormandstræneren deroppe, ja. Ja, turister. Ej, jeg vil se. Der er en, der gerne vil imponere alle fansene derude. Mine damer og herrer er flot direkte ind fra København. Søren Frederiksen. Puh, ja.